Du indsætter et multimedieklip i dit dokument således. Placer tekstmarkøren der, hvor billedet skal indsættes. Klik på menuen Indsæt og peg på menupunktet Billede. Klik på Multimedieklip. Klik på den kategori, du gerne vil bruge et billede fra. Og klik på det ønskede billede. I den lille værktøjslinje, der kommer frem, skal du klikke på Indsæt billede-knappen. Luk dialogboksen ved at klikke på krydset i øverste højre hjørne.